Hej, jeg hedder Kasper Birk. Jeg har et cocktail catering firma, der hedder Lime & Lemon, og så har jeg næsten 10 års erfaring fra restaurationsbranchen i at servere vin og cocktails. Der er to ting, man skal være rigtig opmærksom på, når man skal servere vin og cocktails. Den første ting, man skal være opmærksom på, jamen, det er, at man aldrig serverer i et glas med skov i kanten. Det vil simpelthen være for amatøragtigt. Den anden ting, man skal være opmærksom på, jamen, det er, at der ikke er nogen former for glaspest i det her glas. Der er ikke nogen striber eller nogen matte områder. Jeg anbefaler Luigi Bormioli, fordi der er en 25 års garanti mod skov i kanten og glaspest. Derudover så er det et super flot italiensk tidsløst design. Og så er der en ting, som jeg rigtig, rigtig godt kan lide ved dem. Det er, at glasset er støbt ud i et stykke. Det vil sige, at du har et fleksibelt glas. Og det gør altså, at hvis du kommer til at vælte det, jamen, så skal du ikke være så bekymret.